Det er vigtigt at vide noget om megafaunaens uddøen, fordi vi lige nu står midt i den sjette masseuddøen i planetens historie. Hvis vi går 10.000 år tilbage, så vil vi have biodiversitet op til tænderne. Og de to faktorer, der spiller ind i megafauns uddøen, det er klima og det er mennesker. Megafauna, det kalder vi arbitrært alle store pattedyr, som er over 44 kilo. Og der har vi for eksempel fra Afrikas savanne, har vi elefanter, giraffer, alle antiloperne, løver. Men så har vi også rigtig mange uddøde megafauna, som for eksempel uldhåret mammut. Eller fra Sydamerika, så har vi kæmpe dovendyret, skjolddyret og sabelkatten. I museets samlinger der har vi for eksempel kæmpe dyr. vi har skjolddyr som for eksempel er det, der er bag ved os her, så har vi også øh, sabelkat-eksemplarer, øh, vi har mastodonter, som er nogle store elefanter, som øh, lidt ligesom ulhåret øh, marmutter, bare på den, i Sydamerika frem for i Nordamerika. Så rigtig meget forskelligt. Det, det jeg selv har arbejdet med, det er, at man har ligesom to teorier. Enten så var det mennesker, eller det var klima, der forårsagede de store pattedyrs uddøen. Og det er primært ved slutningen af sidste istid, hvor man inden for en meget kort periode ser rigtig, rigtig mange dør, der uddøde. I Sydamerika alene, der har vi 83 procent af alle arterne, der forsvinder inden for meget kort tid. Det vigtige ved sådan en samling er, at vi får en indsigt i vores forhistorie. Vi ved, hvilke arter, der levede engang, og vi ved, at de ikke findes mere. Og ved at vi har sådan en samling her, så ved vi præcis, hvilke arter det var, hvor de var, og hvornår de uddøde. Og det er rigtig, rigtig vigtigt. Den viden ville vi slet ikke have, hvis vi ikke havde en samling. Og så i min egen forskning er det vigtigt at have adgang til sådan en samling, fordi jeg kan komme ned og få DNA ud af prøverne. Og så kan jeg sige noget om bestandsstørrelsen over tid, og også øhm, hvordan populationerne har gået op og ned, for eksempel i forhold til klimaforandring eller til menneskets indvandring i Sydamerika.